Så er det 1. oktober. Hele huset sover. Men nu må vi se, om vi kan skyde os et dyr. Jeg har lige skudt et lam. Jeg kommer ind til stien her en halv time før solen står op. Der ligger en rå på den ene side af stien, og to lam, der går rundt her på den anden side. Så jeg sidder bare og venter helt stille. Men så endelig så kommer de ind her. Det er vel 10 minutter siden solen står op. Kommer de ind og skyder på lammet lige her. Jeg løber lige rundt og smider sig ind og kvæser her. Så en fantastisk morgen. Jeg har set 5 dyr på en halv time. Så der er en råren hund. Hun ligger lige længe. Hun lå og sov 20 meter fra tårnet. Hun forsvandt i en fart. Hun lå lige derovre. Det er egentlig mærkeligt med den vind, for der er vind ret henover hende. Men hun bliver liggende. Jeg opdager først dyren, der var ved foden af stien. Men det lykkedes mig at kravle op, uden de opdager mig. De gik herhen i det åben. Så var det bare at vente. Nå, lad os se, om vi kan finde pilen og finde dyret. Ej, jeg tror nok ikke, det er endelig noget brombær over, så jeg er helt sikker på, at det ligger der. Jamen, så kig jeg over med pilen først. Fint blod på. Så løber det den her vej. Jo, der er masser af blod der. Masser af blod. Ej, det ser fint ud. Jeg ser vist noget lungesvejs der. Der er en ordentlig dømme hård der også. Og den ligger der. Og der er en bættelam. Lille bættelam. Ja. Ja, der står lidt skråt, så skyder den ind og ned der. Ja, men så lykkedes det jo. Bunden han ringede fra hver siden og sagde, at han ville lukke køre ud. Så siger jeg, gider du vente til den 1. oktober kl. 10? Så har jeg lige en chance for at kigge om, at jeg kunne skyde dyr, inden han lukkede mod. Så. Men det lykkedes jo også. Så det var super godt.